Og velkommen til historieværelset. Det her, det er min ven Elling Mikkel. Ham skal vi høre en historie om nu. Om morgenen, når Mikkel vågnede, så begyndte han straks at spørge om ting. Mor, hvor er månen henne om dagen? Eller, hvorfor smelter is? Mikkels mor sukkede og sagde, Mikkel, kan du ikke gå udenfor og lege lidt? Ikke alle de spørgsmål. Okay, det gør jeg så. Farvel. Og så gik Mikkel udenfor. Og da han lige var kommet udenfor, så sagde han, mor, hvor ender vores sø? Men Mikkel havde glemt, at han jo var gået udenfor. Og mor, hun var stadigvæk indenfor. Så Mikkel måtte selv finde ud af det. Mikkel så pludselig en fisk. Her fisk, her fisk, kan du ikke hjælpe mig? Jo, hvad vil du, Mikkel? Jeg vil gerne se, hvor søen ender. Kan du vise mig det? Spring op på ryggen af mig, så skal jeg vise dig det. Og så sprang Mikkel op på ryggen af fisken, og de svømmede afsted, og Mikkel vippede og lo. Men pludselig så stoppede fisken og sagde, Mikkel, jeg kan desværre ikke svømme der længere, men der er en fiskekutter lige derovre, og den kan tage dig med til enden af søen. Okay, tak for hjælpen, her fisk. Og så vippede Elling Mikkel hen til fiskekutteren. Og fiskekutteren sejlede afsted. Og på søen, der begyndte det at gøde. Op, ned, op, ned, op, ned, op, ned. Og så blev den sat af ned for enden af søen. Mikkel var kommet så langt væk fra sit hus, at huset bare var en lille bitte plet. Okay, nu ved jeg altså, hvornår søen ender. Den ender, når ens hus er en lille bitte plet. Da Mikkel han kom hjem, så puttede hans mor ham. Mikkel, du har slet ikke spurgt mig om noget hele aften. Har du slet ikke en masse spørgsmål til mig? Mikkel, som var lige ved at falde i søvn, nåede lige at sige, nej, ikke flere spørgsmål. Jeg vil meget hellere finde ud af det selv i morgen. Godnat, mor. Det var historien om Mikkel, som havde en masse spørgsmål, men som også fandt ud af, at man faktisk godt kan finde ud af nogle af tingene selv. Ha' det godt.